Det er langt fra Hawaii, og egentlig mest kendt for noget helt andet. Men ved den nordjyske vestkyst er nye kræfter ved at gøre op med traditionerne. For når vinden viser tænder ved Vesterhavet, rider en særlig flok med på bølgerne og kæmper for at give en gammel kende i klitterne nyt liv. Det er ikke kun gå på mod og tro på, at man kan leve af sin lidenskab. Det er først og fremmest kærligheden til havet og bølgerne og en kamp for at følge med udviklingen. Velkommen til Surf & Turf i Løkken. Det er morgen på stranden i Løkken, og i surfskolens café er det Rasmus, der har taget dagens første vagt bag disken. Nu skal vi have tændt op i bålet herhen, så vi kan få gang i noget bålhygge. Hvis vejret tillader det, så vil vi godt gøre det et par gange om ugen. Og så kan man jo komme ned og hygge med skumfiduser og kiks og sidde og lave s'mores rundt om bålet. Det vil jeg kræfte mig af til. Nu er det for min egen skyld, for jeg kan godt lide det. Der går nok ikke lang tid, før jeg får et eller andet. Min opgave det er jo at sørge for, først og fremmest, at caféen den spiller. Men at sørge for, at kunderne får en god oplevelse, når de kommer ind i caféen. Og når de er ude på vandet sammen med mig, selvfølgelig. Der er gang i bålet nu, så nu skal det bare lige have lov til at passe sig selv. Så kan der ryge en pind mere på lige om ikke så længe. Det var planen. Vi skal gøre klar, at vi har Brønderslev Idrætshøjskole, som kommer her kl. 2-5, som jeg skal med på vandet. Så vi skal lige over bytte boards rundt. De har egentlig deres egen surfboards, men jeg tror, at vi skal ud på nogle subboards i dag, så vi skal lige supplere lidt op til dem. Oven på højsæsonen er der skåret kraftigt ned på medarbejderstaben. Og i dag skal Kasper selv på vandet med et særligt hold elever. De kommer fra Brønderslev Idrætshøjskole, men så er det jo nok elever, der kommer fra hele Danmark. Så det er jo også bare fedt, ikke? Der er jo forhåbentlig meget mere i det. Nogen får lyst til at komme tilbage, og nogen fanger det måske ikke. Men altså, der er jo bare... Ja. Men der er bare mange gode synergier i det. Morgen, Jonas. Hva? Så blev det sgu efterår, hva? Imens er der også kommet liv i huset House. Klar til en ny dag. Jeg hedder Kasper, og er ansat som retail manager, som det så fornemt hedder. Og hjælper primært Jonas i dagligdagen med varebestillinger og butikken. Så her er jeg i dag. For drengene på House er eftersæsonen lidt af en udfordring. Derfor er de konstant på udkig efter nye idéer for at holde butikken åben. Og i dag skal Kasper og Jonas have styr på husets nye investering. En netbutik med varer fra butikkens hylder. Det er gået rigtig godt med introduktionen til webshop. Så nu kriller det jo bare i fingrene om at komme i gang og komme ud over stepperne. Vi har redigeret lidt i det nu. Ja. Fået lidt vores egen touch på nu. Fik du lige en over nalleren lige før? Ja, jeg gik lige ind og pillede lidt for meget her. Når man sidder med sådan noget kodning og sådan noget der, så skal man jo lige passe på, hvad det er, man rører ved. Så der gik ikke mange timer før, at Simon op fra BY var i røret. Og vi lige har været inde og lege lidt for meget. Men det lærer vi jo af. Så vi holder snitteren for os selv. Så nu skal vi bare have det nye kastsystem op at køre, så er det optimering på højeste plan. Altså jeg tror, det er lidt ligesom det, jeg startede. Så er vi jo flere i det nu, og Jonas har fundet sig til rette på den hylde, han nu har placeret sig på med butikken og med webshoppen og tøjproduktionen. Og, altså, vi får lov til at starte nogle eventyr på baggrund af hver vores kompetencer. Mens Jonas og Kasper har travlt med at udvide forretningen på nettet, har det altid været lidt af et problem at finde plads i den virkelige verden. Derfor købte Kasper for et par år siden også en ledig grund i den anden ende af byen, som er gået hen og blevet en uundværlig del af forretningen. Altså, vi har jo ikke så meget andet end, at det er bare en gammel busgarage, som vi har overtaget midt ind i byen. Men vi drømmer lidt om at lave måske noget større butik her, og noget kontorfællesskab og noget lagerhal. Men altså, vi må se, det er kommet tid, kommer råd, ikke? Men det, jeg skal nu, er egentlig bare, jeg skal den her trailer ud, og så skal jeg den anden trailer ind. Og så kører vi ned til vandet og stiller den dernede og gør klar. Så det gør jeg lige. Jeg tager den her først. Sådan. Det fede er, at bolsjeriet har købt det gamle posthus og vil lave forhåbentlig noget chokoladeproduktion i den gamle indgang der. Og søge penge til en stor skatebane, en flowbane, som bliver kæmpestor. Og så har du ellers byen her, ikke? Så det er også derfor, grunden ligger jo lige inde i, hvad kan man sige, i den lille omfartsvej, der er herinde omkring centerområdet. Så vi har jo superbrusen dernede, ikke? Og tankstationen. Så vi har sådan en erhvervslænge her, der går her. Og det kunne være fedt, hvis vi kunne være med til at skabe noget mere
sådan at der bliver noget mere fylde for byen. Så det er planen. Det eneste, der er med det, hvorfor jeg også har købt den her, det er jo bare, at jeg sidder i 30 kvadratmeter hus, som er kommunalt. Og jeg er jo ikke 100% sikker på min fremtid dernede, for at være helt ærlig. Så derfor gør man også nogle ting og gør sig nogle tanker om at skabe sig et fundament, som man så kan leve af. Hvis det er, at man skulle, forhåbentlig ikke, men at det skulle ryge til anden side en eller anden dag. Og jeg kan se, at jeg kan ikke rigtig få den her op, for den står i et hul. Så det kunne være, at de skulle bakke den til. Vi fandt faktisk på, at det skulle hedde Bauhaus, fordi det ligger bag ved house. Og så synes vi, det var lidt sjovt at kalde det Bauhaus. Altså bag baghuset, ikke? Men også fordi det store hus, det hedder Bauhaus, hvor alle folk, de handler ind. Så. Skal lige vise dig, hvad jeg bruger min tid på hernede. Mens Kasper gør klar til at komme på vandet, har Rasmus åbnet for caféen. Jeg smager ikke engang klart godt. Sådan der. Altså det er jo blevet lidt til sådan, at hvad hedder det, i stedet for at det er en by, som har åbent 4 måneder om året, så er det måske blevet lidt sådan noget, at folk ligesom er begyndt at få øjnene op, især efter den her sommer, at folk er begyndt at få lidt øjnene op for, at der er faktisk flere ting at komme efter. Og sådan en dag, hvor man har kunnet se på vejrudsigten på dage forvejen, at okay, der er helt vildt gode bølger den dag, så ligger der altså 30 mennesker ude på vandet. Så på det punkt, der er der næsten, ej, der er ikke for mange, men der er bare, lige pludselig, så er der bare her mange nede på stranden. Ui. Ui. Mens Rasmus får helt styr på caféen, skal Jonas og Kasper en tur til Aalborg. Drengene skal jo ind og så snakke med BeWise omkring den her webshop, som de gerne vil lancere, som jo er på et tilløbsstykke som det sidste års tid, men også i forbindelse med butikken, ligesom også er blevet udvidet lidt. Vi har heldigvis kunne følge lidt med på sidelinjen og kan se sådan det arbejde, de sidder og leger med, og så kan vi komme med lidt indskydelser i forhold til, hvis vi har nogle ændringer. Så det er derfor, Kasper han også skal med til sådan et møde her, fordi han har erfaring, og han har viden omkring selve at drive en webshop og de der backend-systemer der. Så er det nu. Goddag. Ja, tak. God nej. Selve programmeringen af webshoppen har Jonas og Kasper købt sig til. Tak for det. Og i dag skal de for første gang se siden online. Der er ikke nogen tvivl om, at når man er i noget, der hedder kodning i webshop, og man har med nogle folk at gøre, der virkelig har styr på deres ting, så kommer man til at fuldstændig falde ved siden af, fordi det har man ikke. Man har ikke kompetencerne for det. Vi er lidt. Og vi har fulgt med på sidelinjen. Ja, det kan godt blive lidt nørdet, hvor man lige skal koncentrere sig lidt ekstra, men vi tager den sådan hen ad vejen, og så tror jeg nok, det skal blive en succes for os. Nu skal vi lige vide alle tingene. Det er lidt spændende, hvad der skal ske nu. For vi, altså, det er jo lidt det. Vi håber jo bare, at den her er en ny forgrening af vores forretning. Så det der med, at man lige pludselig kan tilbyde de her, altså muligheden for at købe vores produkter online, det glæder vi os jo bare vildt meget til. Shoppen, den har I set ude foran? Eller hvad? Ja. Jo. Ja. Jeg synes, det er super fedt i forhold til det her med at blive ved med at skabe noget, fordi jeg føler, at siden vi startede vores lille café der i 15, at vi har formået at bygge noget på faktisk hvert år. Og det her, det er så et step mere på det. Jeg skal bare lige have gjort det her klar. Jeg havde et vildmarksbad arrangement, og det resulterede i ødelagte brædder og sæde. Sådan er det jo. Så kan vi også bruge tid på at reparere det. Når vi ikke bruger det, så er der ingen grund til, at det står hernede og fylder unødvendigt. Tilbage i Lykken gør Kasper sig klar til at tage imod højskoleeleverne fra Brønderslev. Skal vi faktisk have. Med nye planer for området har Kasper efter 5 år på stedet langt om længe mulighed for at få lidt bedre forhold til surfskolen. Det her, det er en del af det her etape 2. Ikke? Nu kan man jo se, at de er ved at støbe noget nyt beton dernede, ikke? En betonvæg. Og det, altså, det bliver enormt fedt. Det bliver enormt fedt. Der er i mellemtiden mange interesser, der skal plejes i så stort et projekt, så Kasper har længe været bekymret for, om der bliver plads til det hele. Jamen, jeg tror, at min modstander er jo en lille smule nu, at min udvikling bliver begrænset af, at jeg ligger nede i et område, som jo ikke er noget, jeg selv er herover. Og selvom jeg kan se, at caféen kunne fungere så meget bedre, ikke, så går jeg jo hele tiden og venter på, at det er jo min kommune, der skal komme med det til mig. Så på værkstedet med den her, så kører det. Det er buskeresten, det er værkstedet. Så er det egentlig klar. Så kan vi køre det i retur.
vi får jo noget nyt, og vi får nogle nye huse. Jeg er bare bange for, at vi har gang i sådan lidt en flaskehals med Løkken, fordi opladningen er så stor. Så jeg tror bare, hvor om alt er så op nogle år, så vil man se så mange udøvere af de her nye outdoor-sportsgrene. Ikke bare nødvendigvis surfing, men det der udeliv, at det bliver svært at finde plads til folk. Men du kan godt se sådan en dag som i dag. Jeg synes, det er et godt eksempel. Jeg ved godt, det er meget sigende for hele byen og sådan noget, men nu er der jo heldigvis ikke noget at regne, men det er jo, ikke så mange strøgkunder, vel? Men vi vil gerne være hele året, så for os handler det også bare om at, blive ved med at gøre Løkken lækker, altså så folk kommer ud hele året. Og det kan man altså kun, hvis man skaber nogle rammer, som folk kan komme herud og være i. Altså, hej, velkommen til. Ja, tak. Hvad gør vi? Jamen, altså, ja, det synes jeg. For der er bølger, og jeg tror, vi skal prøve at sætte over på den anden side. Og så deler os lidt op derovre. Men altså, det kunne være fedt for dem at prøve at komme ud og surfe for dag. Jeg klæder om. Så går vi derned. Ja, de sidste par gange har de surfet. Vi har været heldige at ramme bølger hver gang. Og nu i dag har vi en lidt mildere vejrudsigt, men det gør faktisk, at der er en lille svag dønning i prognosen stadigvæk med fralandsvind, så det er perfekt. Så vi kan faktisk både surfe og soppe i dag. Tag en pæde. Ja, tag en pæde. Og så har de endnu ikke prøvet at soppe-surfe, så dem tager man nok af, og så klæder dem på til det. Og så går de andre, og så skifter de. Så får de lov til at prøve begge ting. Var det det? Sidste? Ja. Vi har det. Har noget ned. Jeg tager lige nogle leases med dernede. Okay, jeg har faktisk... I Aalborg er Jonas stødt på et mindre problem med den nye webshop. Lige nu der venter vi på, at vi kan få købt vores, for det første vores shop. Og så også vores domæne til vores lille nye online portal her. Kasper? En webshop kræver, at man køber en webadresse, BP. Og det har Jonas glemt. Det er jo igen altså det der med, når man lige pludselig kaster sig ind i nogle nye ting, man overhovedet ikke har forstand på. Så er der bare nogle udfordringer, man ikke altid kender til. Så vi skal lige have købt et domæne. Det havde vi ikke lige fået gjort. Jeg tror ikke lige, vi skal lade Kasper gøre det. Okay. Det er fordi, jeg har simpelthen så sejt en computer. Nej, det kan jeg ikke se på. Nå, okay. Heldigvis var den ledig inde hos domænet derinde, så nu får vi den, og vi er i gang med lige at købe det. Jeg har fået en ordrebekræftelse her fra Dandomæne af, hvor der står, at de har modtaget det. Har jeg fået en mere her? Nu er vi live. Nej, jeg havde lige sagt, at vi ikke skal være. Vi er ikke live endnu. Nej, vi er lige nede til lukket. Ja. Imens er Kasper og eleverne fra Brønderslev blevet klar til at komme på vandet. Der er jo aldrig noget, vi ikke kan gå ud med. Det er også det, der er så fedt. Så er der flat, og nu er der bølger i dag. Så i sådan en dag som i dag, den er fuldstændig ideel til at prøve det her på. Fordi at, vi har de her fine små dønninger, der bare ruller ind. Dem, der skal passe op i første omgang, I går lige med herover. Kom lige med her. Må jeg låne en paddel for en? Min plan er i dag, det er, at vi egentlig kravler ud på brædderne, ud bag bølgerne, og så tager vi lige sådan en soptur rundt på knæene, rundt om molen. Og man stikker ikke bare afsted. Det handler ikke sådan med, at vi skal 200 meter ud for enden af molen. Vi går lige ud, så vi går fri for de fisker, der er derude. Er I klar på det? Det prøver vi. Altså fordi der har været sådan en lille fralandsvind, men en lille smule fra nordøst. Så nordsiden har været en lille smule mere rodet, hvor det andet år, det var bare clean, altså rene, flotte bølger. Det kunne ikke blive mere ideelt, hvis man sådan skal lære både at surfe, men også at stand-up-paddle. Det sværeste er jo, når man skal forstå timingen i at komme med bølgen. Så man skal samtidig, mens man står og holder balancen, så skal du også lige time bølgen og forstå, hvornår den er tilpas stejl til, at man kan paddle ind i den og positionere sig rigtigt i den. Der er mange ting, altså. Og det, meget af det kræver, at man er ude rigtig mange gange, ikke, før man ligesom forstår det. I Aalborg er Jonas og Kasper efter lidt startproblemer blevet klar til lanceringen af den nye webshop. Jeg har lige et hurtigt spørgsmål. Videoen, hvis vi laver vores egen video, er det bare inde under det der problem? Jeg ved ikke lige, hvad han siger, men det skal jeg spørge ham efter så. Det er også mere bare lige for at vide, hvor låste vi er på det. Altså, I har adgang til det samme, som vi har. Ja. Så det er kun et spørgsmål om teknisk kunde. Ja, det har været super, super godt sådan en informationsmøde. I forhold til, hvordan vi lige kommer til at gribe det andet fremadrettet. Det er det, Tom. Så skal der bare sælges. Nu skal der bare sælges varer. Tak. Ja. Vi laver den der. Hej. Hej, det gik fint. Det var godt med. Ja, det var. Nå, lad os komme på Løkken. Det er en spændende ny rejse, vi går ind i. Altså, da vi startede huset, der havde vi måske håbet på, at vi skulle have en webshop på et tidspunkt. Men at det bliver en realitet nu, det er super fedt. Og
selvfølgelig forpligter det, fordi der er en masse nye procedurer og nye arbejdsgange, man skal have indarbejdet. Men altså, det glæder vi os til. Tilbage på stranden har højskoleeleverne fra Brønderslev fået nok for i dag. Bare tage dem der med op til containeren. De der leases der, dem må I godt tage med op. Der er nogle af jer, den blå derovre, jeg tror, de skulle... Nå, ja, det er lidt svært. Noget af det er skolens, noget af det er vores. Det er skolens, det der. Det er ikke min. Og det gode samarbejde med blandt andet skoler og institutioner giver ikke bare Kasper kunder i butikken. Jamen det her, det er jo fedt, fordi at nu har jeg fået lov til at ligge derude i 2 timer sammen med dem og hygge mig. Så det er jo de voksne mennesker alle sammen. Det er også derfor, at det her samarbejde er så fedt, fordi kvæg det, vi har fået op at stå med dem nu, det er, at nu er de en del af busgaragen og giver fine nøgle. Så en ting er, at de kommer ud om mandagen, men de kan altid komme ud. De er jo over 18, de fleste, og nogle af dem har biler, så de kører bare ud, men de kan se, der er bølger i prognosen. Selvom Kasper kan glæde sig over interessen udefra, er det imidlertid også den, der i den sidste ende kan være afgørende for, om surfskolen og caféen får den plads, der er brug for. Og om han overhovedet får lov til at blive, når de nye planer med stranden bliver ført ud i livet. Det eneste, der er sikkert lige nu, er jo, eller det ved jeg ikke, der er meget, der er sikkert i det, fordi pengene er jo fundet til projektet. Og størrelsen er desværre også mere eller mindre på plads til projektet. Så nu er vi ved at være der, hvor det jo sådan set kun næsten er designfasen. Altså med arkitekter og sådan noget i forhold til, hvordan det skal se ud. Så lige nu ved jeg ikke, hvad der skal ske. Der bliver bare lagt op til, at det bliver en selvejende institution. Og det, hvad kan man sige, når det ikke kan være anderledes, når man aldrig nogensinde får lov til at eje det, så er den selvejende institutionløsning en god løsning, for jeg ved fra andre steder, at der er nogen, der får langtidskontrakter. Jeg kender en nede i Hvide Sande, han har lige fået en langtidskontrakt på 28 år. Så det er jo, hvad kan man sige, det ved vi ikke. Altså, nu arbejder man med at få skabt den der selvejende institution, og så må vi jo håbe, at altså, vi ved jo godt, at folk, der er ikke nogen, der ikke indtænker os i den café, så det er jo det, vi går og krydser fingre for, sker, ikke? Men altså, når det så er sagt, så er der bare ikke noget juridisk på plads endnu. Og det ville være rart, man måske nok have nogle bekymringer mindre, hvis det var, man vidste, man bare var i det på sigt, ikke? Nå, jeg går op og laver kaffe. Ej, nu er det en dag for mig. Nu skal jeg rydde op, og så kører jeg hjem, og så holder jeg fri. Jeg skal lige op og have en kop kaffe nu. Er der en, der gider hjælpe mig med de der vester, der ligger derovre? Bare op i den øverste container. Mens Kasper får pakket sammen for i dag, har Molly overtaget vagten i caféen, hvor spekulationerne om fremtiden også er begyndt at fylde. Altså, der er rigtig tit kunder, der kommer ind og spørger, om vi har hørt mere fra kommunen, eller om vi har hørt mere fra alle de møder, som folk nogle gange melder mig til. Jeg er overhovedet ikke særlig godt inde i det overhovedet, men jeg ved, at drengene de kæmper, og Kasper og Jonas de kæmper for det her sted her. Og ja, så kan vi da godt nogle gange lige havne det der med sådan en gad hvide vest, der nu sker et eller andet. Altså, det ville vi jo ikke synes var særlig fedt. Så jo, jeg frygter deres plads hernede ved vandet. Jeg frygter, altså, at hele caféen den ikke må udvikle sig, som den kan. Fordi det ville være mega ærgerligt for Lykke. Hvor lang tid er du her? Nu? Ja. Jeg kører med. Jeg har lige min bil. Jamen, Molly, hun bliver. Okay. Der er ikke nogen, der løser. Og hun ved, at jeg kommer lige. Nej, det siger jeg lidt til. Selvom fremtiden lige nu er usikker, har Kasper allerede bevist, at det hele er et spørgsmål om at gribe de muligheder, der er. Vi står her på en, altså sidste september på en... Vi synes jo, det er dejligt vejr, men alligevel også en lidt en grå dag, ikke? Så bliver caféen lige pludselig fyldt med 20 unge mennesker. Det er jo fedt. Vi ses næste uge. Det gør vi. Hygge jer. God uge. Vi ses. Tak for dagen. Vi ses. Og på trods af alle bekymringerne, kan Kasper gå vinteren i møde med kampgejsten i behold. Det 6. år, vi kører, jeg tror, det er godt, jeg kan sige uden at lyve, at det er første gang i år, at jeg sådan, som iværksætter kan sige på mit 6. år, at altså, nu har jeg prøvet at tjene lidt penge og nogle forretninger, som rent faktisk begynder at køre. Så jeg tror, det er mere det, at man ser nogle ting, og man ser nogle mennesker, der kommer hos en, som synes, det er godt, det man laver, og gerne vil have det. Og så er det svært ikke at blive kreativ på det, synes jeg i hvert fald. Næste gang i Surf & Turf i Løkken. De snakker næsten ikke om andet end at surfe og skate. Jeg synes, det er en fed dag. Hun er ikke så god på igen nu, mand. Der er så alting, vi vil drille i dag. Altså, Molly, hun er jo vores allesammen lillesøster. Jeg vil sige, jeg har store forventninger til Nynne. Drengene, de er bare stadigvæk foran mig. Det kan jeg ikke helt arbejde med.